synes, der har været det bedste ved det, det er, at man kan få sin partner med. Og også møde de andres partner, så det ikke kun er kvinder. Det synes jeg har været rigtig godt. Jeg synes, det har været super fedt, at man er kommet ind på alle emner, hvad der angår barnet. Alt fra økonomi til at skifte en ble, det betyder rigtig meget i det store hele. Jeg synes meget det juridiske, man skal lave testamente og sådan nogle ting, det havde vi faktisk ikke overhovedet tænkt på inden. Så. Slet ikke. Jeg synes, altså angående at være sammen med de andre og så, og så videre derinde, jeg synes det har været rigtig fornuftigt. Det har været en fornuftig blanding i det hele taget. Ikke? Men selvfølgelig, når man starter sådan noget, så ved man jo ikke, hvad er det for nogle mennesker, man kommer sammen med. Normalt, når man er i livet, så møder man jo altid nogle mennesker, som man har et eller andet til fælles med. Her er du, kan det være fuldstændig ud af kontekst. Og man har ikke nødvendigvis noget som helst andet til fælles, end at man skal være forældre. Men det er nok, synes jeg, til, ligesom, at det binder gruppen sammen. Jeg vil ikke sige, at vi har den helt vilde, sådan, nu tager vi på lejerskole-agtig sammen fornemmelse endnu. Men man kan godt mærke, at vi efterhånden er bundet sammen. Folk snakker på kryds og tværs, og vi har en idé om, hvorhenne kunne man måske få nogen, som man kunne spare endnu mere med. Det ligger du sådan. Jo, jeg er enig. Altså mine forventninger til familieliv, det var, at vi skulle møde nogle andre, der er i samme situation som os. Men jeg synes også, det har været rart det her med, at vi har været så spredte aldersmæssigt, og hvor vi er henne i livet. Det har været rigtig godt. Fordi man byder ind med noget forskelligt, der har helt forskellige erfaringer, vi kommer med. Ja, jeg var meget sådan påpasselig. Jeg vidste ikke helt, hvad det var, vi skulle ind til. Men det overraskede mig rigtig meget, hvad det egentlig var, vi kom ind til. Og de mennesker, vi har mødt, er faktisk nogle rigtig søde mennesker. Og det er fedt, at vi har noget til fælles, alle sammen. På trods af, at vi er forskellige. Okay. Jamen, jeg synes, det har været rigtig godt i hvert fald. De har stillet nogle spørgsmål, som har gjort, at man har tænkt over nogle ting, og man kan tale videre derhjemme, og det synes jeg har været rigtig rart. Ja, der er blevet taget utrolig mange emner op, som alle sammen er enormt givende, og som lige præcis gør, at man det popper op i hovedet imellem de gange, vi ser hinanden, og får mere at vide, og vi får debatteret det ret meget, og vi har også lært en samtaleteknik, der er ret givende, noget der hedder ø-samtalen. Den kan man også bruge, selvom man ikke venter barn. Ja. ja. Men det har været rigtig fedt. Jeg vil i hvert fald anbefale alle det, hvis de får det tilbud. Ja. Det må jeg sige. Ja, det er en kæmpe gave. Det er et ufatteligt godt tilbud. Så vi er meget glade og tilfredse.